Hej og velkommen, det er Kitty her, og det her det er en lille intro til episode 2, som egentlig er episode 1 af min single player Let's Play, men det er simpelthen fordi, at i den episode 1, jeg filmede, den blev simpelthen for dårlig. Der var alt for meget baggrundsstøj og alt muligt, så der kommer altså ikke nogen episode 1, som at, episode 1, det er den episode, som jeg lige har filmet. Så rigtig så det er lidt kompliceret, men episode 2 er episode 1, fordi episode 1 var for dårlig. Så jeg starter altså lige med nogle ting i episode 1, fordi at den rigtige episode 1 ikke var så god. Så det var ellers lige det, jeg vil sige. Men ja, nyd videoen. Hej hej. Hej alle sammen. Det er mig, der er Kitty, og velkommen tilbage til vores single Let's Play herinde på Minecraft. Ja, sidst, det er lidt tid siden, at jeg sidst har spillet herinde, så ja. Sidst kan jeg huske, vi manglede noget kul, og vi fik bare en chest. Sætter lige der. Nej, det kan jeg sgu ikke. Men vi skal have manglet lidt kobbel, hvis vi ikke allerede har det. Vi har 4 stykker, det er fint nok. Bum. Så vi lige lægger det der, bum. Og det her derinde. Vi skal lige have nogle fakler. Sådan der. Bum. Så går vi lige hen og miner noget mere cobblestone. Nå ja, sidste episode blev ikke så langt på grund af, at det er sådan, at min mor og far, de er skilt. Og det var i efterårsferien, jeg filmede det. Det er det første afsnit af single Let's Play. Og det var sådan, at der gik ikke særlig lang tid, før så skulle jeg hjem til min far. Så det var derfor, at de kun var, 16? Et kvarter eller et eller andet. Men jeg lover jer, de andre episoder her, de bliver meget længere. De bliver 20-30 minutter lange. Men ja, jeg tænker egentlig bare, at vi fandt jo det her sindssyge bjerg sidst. Som var lige bag os faktisk, som jeg ikke engang har lagt mærke til. Men det er meningen, at det er der, vi skal bo i hvert fald. Og ja. Ellers går det jo meget fint, kan man sige. Vi skal bare lige have minet det her lort. Oh my god. Det er mega praktisk, at mit crafting table er så langt væk, ikke? Det synes jeg. Og så har jeg ikke nogen pinde, selvfølgelig har jeg ikke det. Hvis vi bare lige laver alt det her om til pinden. Bum. Så har vi masser af pinde i hvert fald. Bum. Og hvis vi også lige laver sådan et bitte sværd. Bum. Så skal vi lige have en furnace, så vi kan brænde vores kød. Og så sætter vi lige noget kul derind. Og vi skal brænde det her. Bum. Melon. Pilen skal derind. Og bum. Så er vi sådan set. Nu skal vi bare ud og mine noget mere kul. Så det er jo fint nok. Når jeg lige har fået det her.
hedder det? Hvis I har spørgsmål, så skal I bare stille dem ned i kommentaren, så laver jeg en bitte Ask Me. Så det er jo, det kommer til at blive okay, tror jeg. Hvis I stiller mig nok spørgsmål, jeg svarer på alle de spørgsmål, der bliver sendt. Om det så er sådan nogle troll spørgsmål, bla bla bla, jeg svarer på dem. Også hvis det er noget teknisk relateret et eller andet. Og jeg streamer også nogle gange, og det er sådan, at inde på min Twitch-kanal, så når jeg streamer, så er det jo sådan, at jeg kan få followers. Og indtil jeg har 100 followers på Twitch, så er titlen på Twitch Frontside Misty Giveaway ved 100 followers. Fordi det er sådan, at på Steam, der har jeg ikke en Frontside Misty. Så den skal jeg lige have lavet om. Det var det fail, det der. Ups. Fail. Fail. Jeg har solgt min Frontside Misty. Men hvad hedder det nu? Nej, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, men hvis jeg har nogle spørgsmål, så som sagt bare stille dem noget i kommentaren, så vil jeg lave en bitte Ask Me, så det er fint nok jo. Men ja, vi skal lige have mange det her lort. Ser det der dumt? Ja, det ser rigtig dumt ud, men det er også fint nok. Hvis nu, at vi lavede kisterum herinde, det kunne være ret nice. Ja, jeg tror det her, det bliver vores kisterum. Det kunne være virkelig nice. Oh my god, så fail block sætter eller miner. Sådan. Jeg tænker, hvis vi kunne jo lave sådan et åbent kisterum, men det kunne være ret nice, men det kunne også bare være sådan lidt agtigt, hvis I forstår, hvad jeg mener. Nå. Ja, men jeg tror da også lige, vi skal sove lidt. Oh my god. Oh my god. Sådan. Det er jo så det der bare vores midlertid. Og vi skal også lige have vi skal også lige lave en pickaxe, det var rigtigt. Lad os lave 3 pickaxes. Okay, hvis I også kan høre den lyd, så lyder det ret irriterende, kan jeg så sige. Bum. Så laver vi lige sådan her. Og hvad hedder det? Jeg bruger Spax Pure BD Craft, som det var rigtig flot. Men jeg bruger Spax Pure BD Craft som en resource pack, også kendt som texture pack. Og den er der også link til nede i beskrivelsen. Og jeg har den i, hvad var det nu? Jo, jeg har den i 128 gange 128, så det er jo vældig fantastisk. Men ja, ellers, som jeg sagde før, så går det jo meget fint. Og der kommer et par trolling comps mere, sammen med drengene. Så det bliver rigtig sjovt at filme. Altså, der var lige en lille fail sidst i den sidste trolling comp. Den første, jeg har lavet. Der var det kun halvdelen af kompen, jeg optog. Men jeg håber, det er fint nok. I guess. Men det var i hvert fald super grineren. Så det gør vi helt klart igen.
Så det skal I glæde jer til. Der kommer også en masse vlogs, og der kommer nok også nogle tours, hvor jeg er i Tivoli og sådan. Det kommer til at blive rigtig fedt. Det kan godt være, at jeg kommer til at downloade nogle mods her min single player, fordi at jeg sad her den anden dag og så Robin Samse nemlig, og ja, jeg så at i sæson 4 der havde de den mod, hvor der havde de sådan en mod, hvor man kunne crafte en chisel, så man kunne gøre så bloksene så bedre ud. Så det tror jeg faktisk at jeg vil gøre. Ja. Men ja, hvis I har nogle andre mods, der skal på, så kan jeg også godt se på det. Jeg har tænkt på den mod, hvor man kan få hatte. Den er også rigtig nice. Så... Oh my god, så er der fandme mere. Jeg hader bare sådan, når man starter et nyt map, fordi så... Man plejer altid, sådan, når man har spillet på et map i lang tid, sådan bare går forbi alt kullet, fordi det har man bare en hel stack af hele tiden, ikke? Hvis I forstår, hvad jeg mener. Og så har man sådan set egentlig brug for det. Det er sådan virkelig, virkelig irriterende. Men jeg tror, det her det er stort nok. Skal vi lige hen og have lavet nogle tools. Kylling, der vil jeg gerne have. Kylling, kom her! Din lille noob, din knop. Tak. Vi har... Nå ja, det skulle da rigtigt. Vi har jo et får. Vældig nice. Det gjorde jeg ikke. Det gjorde jeg fucking ikke. For. Kan du fandme lære det? Du er væk. Gider ikke at se på dig. Du er alt for grim. Hvis vi nu laver 2 skovle og 2 økser, så er det vældig fint. Bum. Jeg skal også lige lave et sværd. Bum. Jeg skal også lige lave nogle fakler. Bummelum. Skal jeg lige se. Okay, jeg tror det næste vi gør, inden det bliver mørkt, det er nok, at vi går ud og fælder nogle oakwood træer. Det er jo sådan, det skal se ud sådan. Jeg håber, det bliver super, super nice. Og jeg tror i hvert fald, det er der, hvor jeg lige har menet, at jeg laver kiserum. Det kunne være super, super, super nice. Jeg ved faktisk ikke endnu, om jeg skal lave en grisefarm. Og så en grisefarm eller en kofarm. Det ved jeg ikke endnu, hvad de 2 ting, jeg skal lave. Det skal jeg lige prøve at finde ud af, fordi at, altså ko, det giver jo, hvad hedder det nu? Kokød, det giver jo en af de der hunger mere. Så, men grisekød, det kunne også bare være rimelig godt, men jeg synes bare ikke, jeg kan finde nogle køer her i det her område. Nice saplings. Men ja. Det er selvfølgelig op til, hvad jeg vælger. 7 har jeg på mig. 7 saplings. Eller, nej, jeg ved, hvad vi gør. Derinde, det rum, jeg lige har udhulet, det laver vi til træfarm. Det kunne være så fedt. Så fedt. Vi laver det til træfarm, og jeg tror faktisk, jeg begynder nu at lave den. Bum.
Vi havde det der. Skal vi have noget jord? Jeg tænker bare, at vi lige graver det her ud. Så vi gør sådan der. Og så skal vi lige have en... Hvad hedder det? Vi skal have... vi skal have det der træ. Eller hvad skal vi lige bruge det til? Nå, fuck det. Vi laver lige halvdelen om til det der. Og så gør vi... Så det gør vi, at vi lægger fjerne ind over kyllingen. Og så skal vi have saplingsene. Og ja, så går vi egentlig bare ind og laver det. Jeg tror, vi laver sådan en fancy trægulv. Og så, ja, det gør vi sgu. Og det her jord, det skal lige slettes. Det ser fandme grimt ud. Ja, og det der, sten, cobblestone, det kan godt være, det ser rigtig grimt ud lige nu. Men det kommer det ikke til at gøre. Jeg kommer til at jeg kommer til at downloade det mod. Og Toxic Gamer. Det er altså ikke særlig godt, det der. Det er det fandme ikke. Jeg ved fandme ikke at spille lige nu. Der brækker jeg lige benene. Det gør ikke så meget. Så laver vi lige sådan en agtig indgang, entré, et eller andet, bla bla bla. I guess. Vi laver, jeg tror sgu vi laver sådan en bitte trappe. Sådan. Ja. Vi skal lige er der noget hernede? Bum. Hvis så er det, så skal vi lige have lyst den her grotte af, fordi jeg skal have den mobfarm på et tidspunkt. Så kan det ikke bare snart gå i stykker? Jeg gider ikke også. Så sådan, hvornår går du i? Så den. Hvornår går det i stykker? Hvornår går du i stykker? Men gider jeg simpelthen ikke. Og det hele, det kommer nok til at se sådan rigtig pænt ud, håber jeg mange gange. Men jeg ser, om jeg kan nå til næste episode og få downloadet det fucking mod. Det der chisel mod et eller andet. Shit, det går langt nu, man. Holy shit, jeg skal lige have koordinaterne. Shit, det går langt ned. What the fuck? Det var helt vildt. Så skal du så lige lidt op igen. Sådan. Men 2 sekunder. Hvad hedder det nu? Nå, jeg tror faktisk, at vi er ved at have brugt tiden op. Nu miner jeg lige det her kul. Jeg er så dum, jeg ikke har sat timer på, så ja. Yeah. Jeg har ikke sat timer på det. Jeg er rigtig god. Virkelig god. Men sådan er det jo. Næste gang får jeg lige sat timer på. Fjerner lige det her, så kan vi måske også være heldige at få en flint. Come on. Okay. Jo, yes, vi fik en flint. Godt. Men jeg får lige downloadet det der mod til næste gang. Eller det kunne også være ret nice, hvis jeg også fik downloadet Lucky Block. Men det kunne være ret nice, men jeg gider bare ikke til det. Man får sådan nogle virkelig OP ting, hvis det er en Lucky en. Så det gider jeg ikke. Det gider jeg simpelthen ikke.
Shit, der er meget kul her egentlig. Men ja. Når vi lige har minet det her, så tror jeg lige, vi takker lidt af. Det er utroligt, at jeg ikke har fundet noget jern endnu egentlig. Det er lidt mærkeligt, men det er også fint nok. Hvis vi nu lige sætter en fakkel, ikke sakkel. Det er jo slet ikke, fordi jeg roder rundt i ordene. Slet ikke. Det er meget vigtigt, fordi ellers kommer der næsten ikke nogen mobs ned i min, når jeg laver min bitte mob spawner. Så skal vi lige også en trappe herop. Jeg skal lige have noget mad. Fuck, den går langt op. Wow. Dø for hårdt, din lille benknuser, mand. Oh my god, så er det net. Sådan der. Jeg tror lige, vi skal skynde os hen til fucking seng. Jeg gider ikke det her. Nej! I kommer bare. Jeg vil sove. Jeg vil sgu sove. For helvede. Og igen, som jeg også sagde i sidste episode, tror jeg. Der er det. Ja. Hvad hedder det nu? Jeg har lidt baggrundsstøj med nogle af mine søskende, fordi at, ja, jeg bor selvfølgelig stadig hjemme, jeg er kun 12, men skal vi lige se det sidste syn, hvor skeletonsne og alt det. Holy shit! Prøv at se det der! Prøv at se det! Ej, hvor er det godt. Nå, men vi takker af nu, og jeg har en pil i armen. Men tak fordi I gad at se med. Det er mig, der er Kediot. Og ja, jeg har et rigtig swag blå headset på. Og jeg er gul. Det er rigtig swag. Ja, men vi ses. Ha' det godt. Hej hej.